Tag med på en rejse tilbage til 2004. På teateret Mungo Park spiller forestillingen Geden, hvem er Sylvia? På scenen står en ung skuespiller, Jannik Kåre, der spiller rollen som en seksuelt eksperimenterende søn. Publikum er begejstret. Meget vand er løbet igennem åen siden, og Jannik Kåre, som de fleste kender under navnet Jonathan Spang, er kommet videre, og om et øjeblik har han rent faktisk premiere på sin helt egen film, Talenttyven. Tag rigtig godt imod Jonathan Spang. Hej! Hej! Det er nemlig fordom om mænd, at vi ikke vil tale efter sex. Det er ikke helt rigtigt. Det er i høj grad det, vi ikke har lyst til, det er evaluering. Det er vi ikke så meget til. Det der med at bruge et kvarter på at snakke om, hvad vi har gjort galt de sidste 12 minutter, det er ikke lige os. Nej, men vi vil gerne snakke efter sex. Helst med vores venner. Ja, tænk engang, nogle gange allerede under samlejet, så ligger vi og tænker over, hvordan vi vil fortælle vores venner om det senere. Er det ikke en romantisk tanke? Var det godt for dig, skat? Ja, det var så godt, jeg skulle ud og ringe til Niels. Ja, sådan kan man blive ved. Vittigheder. Tomme, hule vittigheder, ikke? Er det det, vi mødtes for? Jamen, ærligt talt. Fordi vi kan jo have det sjovt og halløj, men... Det er bare, jeg er en følsom fyr. Der er så mange andre ting inde i mig. Så mange følelser, så mange ting, der aldrig kommer ind, fordi man bare skal ind og have det hule grin. Bare ha-ha-ha-ha-ha. Jeg synes, det er skamligt. Jeg synes, vi skal skamme os. Jeg synes, vi skal gøre noget andet. Jeg vil ønske, at jeg kunne få lov at lave noget, hvor jeg kunne være ægte. Hvor jeg kunne komme ud med, hvordan jeg rigtig har det. Hvis nu man ikke var komiker. Hvis nu man ikke var fanget i det her pis, ikke? Fordi jeg har ikke lyst. Jeg vil ikke. Er det det, vi vil? Jeg svarer selv. Nej, det er det ikke. Jeg har ikke lyst til at ende som en eller anden tosset parykhattegøjler. No offense. Men, det er bare det, jeg mener. Det er, altså, skal vi ikke... For fanden, hvis man kunne noget andet, hvis man havde et band, ikke? Hvis man kunne spille musik, hvis man havde et band. Et band med en ven. En ven, der ikke var bleg for at komme ned fra loftet. Prøv at tænk, hvordan det ville være. Så kunne man have et band, ikke? Sammen. Det er der for hinanden. Spil et nummer. Og selvfølgelig bliver man lidt stakåndet, når man på den måde skal vise sine rigtige følelser. Men jeg tror godt, I alle sammen kan mærke det. Jamen, det er jo rart, ikke? Det er jo bare dejligt, at man pludselig at glemme al ironien og det nemme grin. Ikke? Platheden. Få den væk. Få de rigtige følelser ud. Du ved, hvad jeg taler om, Jan. Du ved det. Du har jo følelserne inde i. Luk dem ud, Jan. Luk op, Jan. Ikke mere humor. Kun følelser. Kigger på mig. Ud med humoren. Jeg stryger dit hår og smiler til dig. For du ved jo godt, hvad du gør, når du er nær. Som et lyn sender
du mig afsted væk fra dig. Jeg fortryder de ting, jeg sagde. Tag mig med, når du går, for jeg ved, du forstår, at du er den eneste, jeg vil have.